Hej og velkommen til De Vilde Stjerner. I dag får vi besøg af Alvin, og ja, han vil fortælle os lidt om, hvordan det er at være rockstjerne. Men Alvin, hvordan er det at være rockstjerne? Altså, det er faktisk ret spændende, altså, man kommer på turné. Men det var ikke så sjovt, at ham der, jeg ved ikke, hvad han hed, men det var for et eller andet rigtig godt nok. Altså, han dræbte os tre, og det var sådan lidt, altså, tog han os bare, ja, altså, men det er faktisk meget bedre at lære det ham den anden, så ved jeg det ikke, hvor det hedder. Men det går ellers godt. Okay, ja, ja, nu har vi jo fået dig helt fra USA og her til De Vilde Stjerner, som ligger i Danmark. Så, altså, nu kan vi jo ikke bare sige, ja, nu går du hjem, eller jo, det kan vi godt, men vi vil hellere udnytte turen lidt, eller showe lidt. Så, hvad med, at du ikke lige synger en af dine sange? Nej, jeg var sådan lidt forkølet også, ja, så vil det lige altså godt på min stemme, Nå, hvad siger publikum? Sing! Jeg tror, hvis du lige skal synge en sang. Kom så. Nej, det gør jeg ikke. Kom nu. Hvis du nu lige tænker godt over det, så stiller vi lige om til TV-avisen. Hej så længe. Ja, og hej igen. Ja, velkommen tilbage til De Vilde Stjerner. Alvin har simpelthen tænkt, og han vil simpelthen gerne synge sin sang, ikke Alvin? Jo, men det er heller ikke en mobil. Men jo, lad gå. Men ved I hvad? Faktisk er det ikke hans egen sang. Men det er en anden god sang, og den kommer her. Det er Old City Fireflies. Der kommer den. Vi skal lige... Woo! Sådan der! Gå Alvin, gå Alvin! Ja, og vi siger tak for i dag til Alvin. Og det var denne gang for De Vilde Stjerner. Hej så længe.